Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det, der er der? Er det far? Ja, det er far. Ja, det er far. Må far få kys? Må far få kys? No. Far. Ja, må far få kys? Ja, det er far. Kan vi lade sige far? Far. Det er far. Det er far. Ja, det er far. Far. Åh. Det skulle den ikke sidde på mere, hva'? Nej, tak. Slut. Ja, det er far. Det er far. Må lige have lidt fat i. Den røg af, ja. Det må man sige. Ja. Ellers hvor far? Ja, der! Ja, det er far. Far! Han far siger ikke hvor. Det er fish, jeg siger hvor, ikke også? Ja, hvor. Og hvad siger abekatten? Hvad siger abekatten? Det er stadig ikke fish, jeg siger hvor. Hva? Hvad siger abekatten? Du skal sige far. Hvorfor far? Hvor er du sød. Far. Og får far også et kys? Far. Får far kys? Hva? Får far få kys? Det? Ja. Det? Det er mor. Mor. Og det er far. Og Fischer kan slet ikke holde det ud. Ja, det er far. Far. Okay, det der, det er brudt. Og mor må ikke grine af babyen, nej. Ja, skal mor tage den? Skal du lige vise far, hvor god du er blevet til at drikke? Ja. Så tager du lige lidt vand. Nej, ikke mælk. Nej, det er også. Mælk. Skal du have det mælk? Men den er tom. Den er tom. Det er slut. Den er tom. Den er tom. Den er tom. Der er ikke mere. Hvad er det den, du vil have? Okay. Den der. Skal du have mere mad? Hvor tror du er færdig med at spise? Den der. Nå, det er det, du vil. Men den er tom jo, baby. Der er ikke noget i. Ja, den er tom. Ja, det skal ikke. Men den er tom.